Rockerklubben Svinene er taget til bowlingcenteret Big Bowl i Valby. Bowling er en god social aktivitet, som alle gruppens medlemmer holder meget af og ser frem til med store forventninger. Så er TV-avis i går? Nej, hvor skal vi det? Sådan der Reimer Bo, ja. Han den røde. Bare kom den røde, ikke? Der kom jeg bare til at tænke på, da jeg sagde så, ikke? Hold kæft! Tror I, han har en kæmpe rød pik? Eller tror I bare ikke, han har en kæmpe rød pik? Åh, du må videre. Så er der døren om, når vi kommer ind på borgen. Åh, satan! Hvad skal der være sko på, eller hvad? Hvad siger du? Fuck dig, mand. Skal der ikke gå lidt faggot-sko? Åh, satan! Det er den bedste sko, det der, mand! Hvad? Hold op, mand! Så har du lige smidt støvlerne, og så får sådan en totalt bedste sko på. Oppe ved skoudleveringen har Per svært ved at finde de rigtige sko. På grund af en arbejdsskade er det vigtigt, at hans fodtøj passer helt perfekt. Hvordan? Nå ja, jeg skulle ned og spille bowling. Ja? Ja. Ja, det var noget med nogle sko. Ja, forstår du. Det svinger jo sådan lidt. Jeg kan lægge sådan fra en 41, men det meste er lejt at ligge imellem sådan omkring 42-43 stykker. Jeg ved ikke, om du har sådan en, eller? 42? Ja, lad os se. Ej, du ser sæt til dem, at komme glad i julen! Og du kræfter mig ikke, tror du? Skal man ikke tro, du er præsident, mand? Hvad sæt til dem, du? Du ser bare så glad i julen! Sådan en kæmpe bøsse der! Hvad skal du hedde? Langpøk! Ej, jeg skal sgu da. Jeg hedder Bagne for helvede. Bare kald mig Bagne. Jeg tror ikke. Nå, som er sådan en kæmpe elefant. Ja, måske en nære og sådan noget. Det er 43, så ja. Ja, det kan man se. Det er skrevet nummeret på dem, jo. Ja. Det er svært at få på, hva'? Du har selv min bøs på. Ja, skyd nu. Så er det sidste år. Ja! Nu står der 1-0. Okay, du tager den blå. Okay, den er også tung. Helt vildt tung der, Glenn. Det er en vildt tung kugle, du tager, men okay. Åh, satan da. Det er godt, der ikke var andre, der kiggede herover der. Om du har en mere, så måske tro, det er det første forsøg, fordi alle pikkene stadigvæk står der. Bagne, prøv at tage af. Jeg har spillet borgerne ret mange gange. 12 stive pikke. Tilbage. Nej. Lad os se. Ja, den er jo større, det kan du godt nok se. Så bliver den jo alt for stor. Ja, det tænker på, at jeg har ikke noget i stil med sådan en her. Nej. Med velcro. Det er smart, så kan man selv justere størrelsen. Ja, det kan jeg godt. Jeg har et problem med mine fødder, nemlig. Okay. Ja, jeg har et problem med mine fødder, fordi jeg har været lærer som trykker, og så stod vi i sådan nogle giftige dampe hele dagen. Og så kan jeg få sådan en knaldende hovedpine, hvis det strammer for meget på fodtøjet. Men jeg tænkte, du må gerne lige kigge på den. Jamen, jeg har ikke sådan en. Du har ikke med velcro? Nej, desværre. Nej. Du har ikke en mellemting mellem 42-43. Nej, det har jeg heller ikke. Ja, ved du hvad, jeg tror lige, jeg vil tænke lidt over det, så går jeg lige op og får en pivert op i baren. Og så... Det gør du bare. Ja. Ikke? Så kommer du bare igen. Så tænk... Et andet sted i bowlingcenteret er Ronny faldet i snak med nogle piger. Hvad så, piger? Hvad så? Hvad laver I? Er I ude af bowling? Er I ude af bowling? Ja. Hvad hedder det? Bor du ikke ude i Bagsvær? Nej. Gør det ikke det? Nej. Jeg er sikker på, at så det, at du arbejder i Kop og Kanden, ikke? Nej. Sammen med Michael? Nej, desværre. Nej? Nej. Det er rigtig ondt, fordi så er der en, der ligner dig rigtig meget inden, ja. Derude. Hold! Nej. Hvor satan der! Yes! Det er ordentligt, Glenn. Du vil ikke sige større meget med, at det ikke er vinde. Som vi siger i bøsseklubben. Oppe i baren sidder Per og overvejer skosituationen. Han er stadig i tvivl, om han skal vælge 42 eller 43.
Jeg skulle jo være nede og bowle med de andre jo. Skal jeg lige om lidt jo. Men jeg havde jo problemer oppe i scoreafdelingen, fordi jeg kunne ikke rigtig finde den rigtige størrelse jo. Det er enormt vigtigt, at mit fodtøj det passer. Siden jeg var lærer som trykker, hvor vi stod i giftige dampe fra maling og så videre, så har jeg haft et problem med kredsløbet, så jeg kan ikke så godt tåle, hvis fodtøjet sidder for stramt. Jeg tænker på, at vi har sådan et hus. Om ikke vi kommer over en dag, vi holder noget fest og sådan noget? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det er vist ikke lige os. Er det ikke jer? I fester aldrig? Nej. Sidder derhjemme og ordner frimærker eller noget? Ja. Tag den op til kælden, som jeg siger til dig. Hold ud i, og lige hold kæft. Han er mega ring. Det var synd, der lige stod en pæk, og der er sådan en. Og lige har målt den op på. Forhold til, hvem der har vist strikes. Det er nok, der sker mig. Nu kommer der en til. Flyt dig, eller knapper dig i anus. Det er ikke så godt med min astma. Fjern dig nu. Fjern dig nu, bowlingspasser. Jeg søger i øjeblikket at få en førtidspension, for jeg kan jo stort set ikke udføre et stykke arbejde på den måde, som det er lige i øjeblikket. Siden jeg var lærer som trykker, hvor vi stod i giftige dampe dagen lang. Jeg har haft også meget store problemer med kredsløbet. Og det giver mig en knaldende hovedpine, så jeg kan ikke udføre et stykke arbejde, så jeg skal ned på kommunen på et tidspunkt at have afklaret, om jeg kan få den førtidspension, der jeg gerne får. Når man har det sådan, som jeg har det sådan fysisk. Det er noget skidt at rende rundt med sådan en hovedpine, så kan man jo ikke udføre et ordentligt stykke arbejde. Efter en hyggelig snak med pigerne, er Ronny blevet sulten. Nu sidder han i Big Balls rustikke buffetrestaurant. Det var ikke en skyld, de her to kællinger. Altså, de var lige for klamme og sådan noget, de gad ikke at drikke igennem. Så tænkte jeg, altså, fuck dem. Hvis de ikke er klar, når der er et godt tilbud, så fuck dem. De ved jo ikke, hvad de går glip af. Kan jeg ikke bruge til noget. Nu får de et godt tilbud, og så står de der og trækker i land. Jeg så godt hente den ene, hun blinkede til mig, da jeg lavede den strike der. Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det er bare udmærket skudt, det der. Har du almindelige sko på, eller hvad? Er de for glatte små bøssesko, eller hvad? Hvordan laver du? Glæden? Tilbage på bowlingbanen er der opstået problemer mellem Bagne og klubbens præsident Glenn. Gik han bare, eller hvad? Hold kæft. Hvad sker der, mand? Det er da totalt dårlig bowlingsnag. Så bare fordi han sætter lidt af det. Ude ved bilen er Glenn ved at fordøje sit nederlag på bowlingbanen. Der er mange forventninger til ham, og det gør det ikke altid lige nemt at være rockerleder. Bagne, han har bare ikke fattet en skid. Han fatter ikke en skid af, hvad fanden det er, det handler om. Fordi og den her klub, den er simpelthen på vej nedad. Det kører simpelthen så dårligt for tiden, og den eneste omdrejningspunkt til det er Bagne. Fordi det eneste, han tror, det handler om, det er at bowle. Han tror, det handler om at være god til at bowle. Jeg bowler bæren Glenn, ikke? Det er en kendskærning, ikke? Det kan vi se, ikke? At jeg har en vis teknik, ikke? Han har en eller anden, jeg ved sgu ikke. Det er da synd for ham, ikke? Men han skal sgu da kunne tage noget røg for helvede. Det handler om den her klub, og det har Bagne simpelthen ikke fattet. Han tror, at det handler om alt muligt andet. Han har slet ikke fattet, hvad det er, der er centralt i det her. Jeg har simpelthen ikke tillid til ham. Jeg stod simpelthen ikke over på ham og på min dørtaske. Han er ligesom en tyv for mig. Han er ligesom en tyv. Det var som om, han ikke kan tage det. Han er den der klubbens præsident, ikke? Det er ham, der var ham. Nå, det var i orden, Bagne. Du er oppe og kører over ved bowler. Men det er bare sådan, nå, jeg skriger. Jeg kan ikke finde ud af det. Men hvor jeg så bare tænker, skal du være præsident, eller skal du ikke være præsident, altså? Tag en bil, eller hvad han gør, og smutter hjem af. Hæft, hvor er det latterligt, mand. Sådan en lille ludersøn er han. En lille fisseprop.